Det er en kæmpe udfordring, at entreprenøren sådan procesmæssigt er en lus mellem to negle, kan man sige. Altså, entreprenørens forretning er jo at tage noget, nogen andre har planlagt, brød det ned i nogle bidder og byde det ud til nogle andre entreprenører, og på vejen ikke at blive alt for meget uvenner med deres bygherre. Så entreprenøren sidder imellem de her tre grupper og skal gøre det bedst muligt i forhold til det. Det de jo også er ramt af, er at der er truffet en masse beslutninger i alle de her tre grupper, som de skal male. Det gælder omkring designvalg, men det gælder også i lige så høj grad om hvad for nogle processer man kører, og hvad for noget teknologi man skal bruge. Så det er enormt svært i en verden, hvor vi har en meget lav grad af standardisering og en lav grad af hvordan ensartethed at gøre tingene på, at lave nogle teknologivalg som entreprenører, fordi det ofte er de andre, der vælger det for en. Altså det er bygherren, der vælger en projektplatform til en fildelingsplatform. Det er rådgiverne, der bestemmer, hvad det er for noget BIM-software, der bliver brugt. Og så har vi nogle entreprenører, der er nogle gange ikke er særlig digitale. Men hvis de er digitale, også har nogle produktionssystemer, der kræver, at de får data på en bestemt måde. Og det skal entreprenøren operere i. Og det er jo derfor, vi har brug for, altså som, i høj grad også som entreprenører, har brug for nogle ensartede måder at gøre det på. Han har brug for nogle standarder og har brug for nogle åbne filformater også, til at udveksle sådan, at man får tingene på den samme måde hver gang, sådan at man kan bygge en digital infrastruktur op omkring det her. Det passer jo perfekt på Building Smart Danmark, fordi det er jo det, vi arbejder med i Building Smart, er at skabe de her standarder, og også få skabt forståelsen for vigtigheden af det, ikke mindst hos bygherrene, men også hos myndigheder og andre beslutningstagere rundt omkring, at det er jo det, der understøtter det gode samarbejde. Og en god proces. Hvis jeg skal starte et andet sted, så er standarder jo ofte sådan lidt et fyord, især i den danske byggebranche. At det er noget, man er bange for som du siger, det er klinisk, om der bliver trukket noget hen over hovedet på en. Og det har måske også lidt at gøre med den traditionelle måde, vi har udviklet standarder på, som ikke nødvendigvis har været behovsdrevet og som har været praksisbaseret. Men standarder, der opstår i en viden omkring processerne, der opstår omkring en praksis, og der opstår ud fra en praksis, det kan jo i høj grad også understøtte det arbejde, vi har, og presser en ikke ind i et framework og ind i nogle kasser. Jeg tror, det er vigtigt, at mange flere interesserer sig for de her standarder, og at vi tager den mulighed, og vi har gennem Building Smart Danmark, men også gennem samarbejder med Dansk Standard og ISO og SEND, til at påvirke det her arbejde, sådan at vi får det mere ind i den retning, som vi gerne vil arbejde på. Fordi det kan både hjælpe os herhjemme i Danmark med at samarbejde bedre med hinanden, men det giver sådan set også bedre muligheder for at komme nogle andre steder hen, og kunne bruge de samme værktøjer og metoder, når vi skal til udlandet og bygge der. Og Danmark har jo også en stor tradition for at bygge rundt omkring i verden, og det håber jeg, vi skal have endnu mere af i fremtiden. Den fordel, der ligger i, at vi kan komme ud, er jo også en ulempe i, at det bliver nemmere at komme ind i det danske marked. Altså, hvis metoderne, processerne og er mere ens, så betyder det jo ikke kun, at vi kan tage til Spanien og arbejde der, men en spansk entreprenørvirksomhed eller en spansk rådgiver kan også nemmere komme til Danmark og genkende sine værktøjer. Så vi fjerner jo noget protektionisme ud af det. Og det ligger der, det kan man jo have et negativt billede på og tænke, det er jo en risiko, fordi de kommer herop og tager det arbejde, vi ellers skulle have løst. Men man kan jo også tage et positivt vinkel på det og sige, vi bliver bare nødt til at være bedre end de virksomheder, der kunne finde på at komme op. Og der ligger jo en styrke i den branche og den tradition, vi har i byggebranchen, i den her samarbejdstradition, som vi har i den danske byggebranche, hvor i bund og grund alle kan tale med alle, og alle har en relation til hinanden.
betyder jo også, at det der jo virkelig er nøglen til godt byggeri, er jo ikke kun, at jeg er god til at løse min opgave, men det der nøglen er jo, at vi kan spille hinanden gode, og vi i fællesskab kan løfte opgaven. Og hvis vi kan finde ud af det, som jo bliver svært, hvis for en udlandsspiller, der kommer ind i markedet, så kan vi jo bygge vores forretning omkring det, og så kan vi levere mere værdi til vores kunder, og så kan vi have mere produktivitet for os selv, og så kan vi ende op med at levere nogle bedre produkter. Det gør det så attraktivt for andre at komme ind i det her marked, fordi de har svært ved at levere det samme. Det, der vil vise sig over de næste par år, det er jo virkelig det spændende spørgsmål. Fordi det vi begynder at se i USA, det vi begynder at se også i dele af Europa, er jo de her mere integrerede virksomheder. Fordi netop branchen er så fragmenteret, og netop branchen er så kompleks, så er det også her, vi spilder en hel masse produktivitet. Og det er derfor, vi ser de her store tyske virksomheder, men også hollandske, amerikanske, Katerra er sådan et af yndlingseksempler, men der er også nogle hollandske entreprenører også, og nogle tyske, der specialiserer sig i langt højere grad på deres produkter. Så der var i Zeppelin, der var man meget stolt af, at man var en af de sidste store entreprenører, der kunne levere det hele. Mens mange af de andre entreprenører, de var meget mere specialiseret, og det betød jo, den der specialisering betød jo også, at de kunne løse mange flere ting in-house, at de i højere grad havde deres arkitekter og deres ingeniører, også deres underentreprenører, nogle gange jo helt indtil der, hvor de havde deres egne grusgrave, og hvad hedder det, og lavede deres egen beton og deres egen cement, eller ja, beton, men også deres egen cement. Så de er jo mere, de er jo mere integreret. Og det står lidt i kontrast til den danske model. Der består af mange små virksomheder, der spiller rigtig godt sammen. Og hvis vi vil holde fast i den her model, så bliver vi nødt til at oppe os. Så bliver vi nødt til at finde ud af, hvordan vi kan have færre konflikter, hvordan vi kan være tættere sammen, og vi kan være bedre afstemt i forhold til hinanden, sådan at vi ikke har alle de transaktionsomkostninger, der kan være i det der med, at man er 20 virksomhed om at løse samme opgave, frem for at bare være en superorganisation. Vi skal kunne lykkes med at binde en masse små spillere sammen, og dermed give noget bedre konkurrencekraft, nogle bedre konkurrencefordele til den danske byggebranche. Jeg også gør det, at man måske kan komme til på den helt anden side af verden og løfte nogle opgaver der. Der ligger helt bestemt et kæmpe potentiale i BIM for entreprenørerne. Den der koordinering, især den der amerikanske model, den der vestkystmodel med at kunne få skabt nogle produktionsklare modeller, det skaber utrolig meget bøvl, utrolig mange problemer, der opstår på byggepladsen. Dem får vi fjernet, fordi vi løser dem tilbage i vores på kontoret. Og det er jo stadigvæk overbevist om, det er mindst halvdelen af fordelen ved teknologi. Men jeg kan også se, at meget af det arbejde, især hovedentreprenøren løser, handler jo ikke så meget omkring geometri, det handler mere om planlægning, koordinering og budgetter. Så der ligger også sådan en helt, helt uopdaget verden i det, vi nogle gange kalder det fjerde og femte D, som netop handler om værktøjer, der understøtter vores tidsplanlægning, og så understøtter vores tidsregistrering og vores stadeopgørelse, om det nu er en app, jeg har på min telefon, eller om det er en robot, der tager rundt og tager billeder og laver en automatisk punktsky, der måles op mod 3D-modellen for at se, om har vi nu installeret det, vi har i den vilde ende. Men der er jo hele den der verden er mindst lige så spændende, og det har vi som branche ikke kigget nok på. Og det er også der, hvor jeg tænker, vi mangler noget. Vi mangler nogle standarder at basere det her arbejde omkring. Som jeg tidligere sagde, at Tyskland måske var et skridt længere på. At de mindre entreprenører, de ikke tør drømme stort nok. Der er kun få entreprenørvirksomheder, der virkelig ser, at der er et kæmpe potentiale i teknologi. Mange andre har ikke det overskud, nok forståeligt nok, fordi de er også presset, og du opererer din entreprenørvirksomhed med forholdsvis få mennesker, der har tid til at beskæftige sig med andet end en kerneforretning. Men vi har brug for flere entreprenører, der
der er visionær omkring det, og der ser muligheden i teknologien.